tyndt skumgummi med. Det er tyndt, og så har sådan et stykke nede på hovedet. Hvad? Nej, det er for tykt. Det skal ikke være så tykt. Det skal være sådan tyndt, ikke? Det er ikke nødvendigt. Det er mere, hvis hun bliver lys, så kan hun godt arbejde sig op i hovedet der. Og i... Okay. Så nu er det sådan her. Ja, men godt forstå, at det ikke kommer ned på min. Det er det. Nej, det vil jeg ikke gøre. Skal jeg se? Hallo. Jeg skal optage det her. Så jeg kan få en, når hun fanger sådan en hæle. Så 5 år til dumme vi kan. Tag nu, for helvede. Men hvis nu sidder man lidt farve på. Så, nu får jeg noget på Hvad med det. det lyserøde? Hvordan ser det her så ud? Der er lige en, der bliver optaget. Hun er totalt mærkelig. Dum. Du skal bruge det. Jeg har noget spåndende lavet der.